Hej, jeg hedder Sasha, jeg er 10 år, jeg bor i Aarhus, og min veninde har jeg med. Jeg skal starte med at synge en sang, og her kommer hun. Hej, hun er også 10 år og bor i Aarhus, vi er bedste veninder. Ja. Man kan godt kalde hende ansigt. Jeg skal synge Nicoline Paradise Hotel, og det skal hun også. Ja, det skal jeg først bagefter. Ikke også? Det var mørkt, det var trist, intet lys, intet vis. Men TV3 havde mig, for nu ser jeg Paradise. Og hver aften, klokken 22 præcis, mor og mamma og Maddie, eller min ejs med Rasmus fanger grabber, savler over Stinas pletter. Hvor er det plat, hvor er det blå, hvor er det underholdet? Der er tv-programmet, hun ikke kalder sig, drikker masser og sprut, og de alle sammen slås, der er det en film, selvom det er det plat, siger jeg det værende. Paradise Hotel, drama til sig selv, der er også en game. Lol, ej det er en pis. Jeg får Michael Peter for sådan en pige, eller 10 eller 20. Okay. Hun er lidt i skole, snakker vi, ligger manden. Plus blondie, alle delver, det vil se. Og nu er det procent, så er hjælpende. Sat Paradise Hotel. Slå mig. Ej, jeg gider ikke at synge, vi skal slås. Ja, kom så. Det her skal Jeg får hjernesæt her. Vi tager like til for de var.